her, det er dag 1 af at køre et race med en random bil, indtil at jeg vinder. Og vi starter simpelthen med Aston Martin. Okay. Måske Valkyrie. Jeg ved ikke helt, om Pro er bedre. Det ligner det ikke på statsene. Jeg tror, jeg har tunet den ene. Så ved du, så tager jeg Valkyrie. Jeg er virkelig dårlig til at køre. Så nu ser vi, hvordan det kommer til at gå. Den har godt nok noget antilæg. Den her, det har jeg ikke lagt mærke til. Lige vandet. Så følger jeg op efter ham her. Okay, jeg vil bare køre rundt. Den glider meget. Der vil jeg lige... Fik jeg lige driftet rundt i det her ting. Nej. Hold de alle sammen. Jeg blev lige bombet i. Please. Er jeg bagerst? Nej, der er nogen bag mig. Please. Nej. Hvilken plads kommer jeg på? 10. 244 sekunder. Nu håber jeg, at jeg gør bedre i næste video.